Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal tale om kommaer. Der findes to forskellige måder, man kan sætte komma på. Det ene det er med det, der hedder startkomma, og det andet er uden startkomma. I dag der skal vi kigge på det, der hedder med startkomma, og det er også det, som man kalder for det grammatiske komma. Når vi skal finde ud af, hvor der skal være kommaer henne i en sætning, så skal vi først og fremmest finde udsagnsledene og grundledene i en sætning. Udsagnsled, det er det, som vi sætter en bolle nedenunder. Det er et udsagnsord, og det er altid en eller anden form for handling. Og det er også et ord, som vi kan sætte jeg foran. For eksempel, jeg kører. Der vil køre være udsagnsledet, og derfor skal vi så sætte en bolle under ordet køre. Derefter så finder vi også grundledet, og grundledet det er en person, eller en dyr, eller en ting, der ligesom udfører den her handling i sætningen. Så hvis der står, jeg kører, så er det altså jeg, der er grundledet, fordi det er jeg, der kører, eller det er mig, der kører. Hvis vi kigger på den første sætning her, så er det køre, der er udsagnsledet, og så er det Søren, der er grundledet, fordi det er Søren, der kører. I sætning 2, der står der, Søren kører i bilen, og Mette kører på cykel. Kører er igen udsagnsled, og Søren er grundled. Men vi er ikke færdige endnu, fordi i den her sætning, der er der faktisk et led mere. Der står kører igen herovre, så det skal have en bolle under. Og hvem er det, der kører her? Det er Mette, der kører. Nu har vi faktisk to sæt kryds og bolle, der hver især passer sammen eller hører sammen i sætningen. Og det betyder, at nu ved vi, at vi skal dele den her sætning med et komma. Det er nemlig sådan, at hvis der er to sæt kryds og bolle i en sætning, så skal vi altid dele det med et komma. Og hvis vi lige prøver at sige sætningen højt, så kan man faktisk næsten høre, hvor kommaet det skal stå. Søren kører i bilen, og Mette kører på cykel. Hvis man hørte rigtig godt efter, så kunne man høre, at jeg holdt en lille pause, inden jeg sagde, og Mette kører på cykel. Det betyder, at vi skal sætte kommaet her efter bilen. Søren kører i bilen, og Mette kører på cykel. På den måde har vi delt sætningen lidt op, så den bliver lidt mere overskuelig for læseren. Det var sådan set introduktionen for i dag. Så skal I i gang med at svare på de små spørgsmål, som følger nedenunder videoen. Og så ses vi i morgen, hvor vi skal træne det her. Hej hej!